Ja, jeg skal lige have opstå. Ej, der er bunden, mand. Han er syg for den. Nå, kom nu, Dennis. Nu har du taget den nedefra nu. Ja, det er det, ja. Jeg kan ikke se ham. Kommer han med? Åh, skal lige være det er en lille større, din kylling. Det var da en større. Den er der. Det er så vivlet nu, så man kan ikke se noget. Bare lige vide, hvor den er henne. Bare dyk ned og sæt hætten på, så finder du den. Den kommer altid forbi og snapper ind i fødderne. Det er nemmere, når solen skinner ned i, ikke? Jo. Det er også godt, hvad det er. Vi har jo det op nu, ikke? Så... Ja, fuldstændig. Vi kan slet ikke se noget, når vi er dernede. Vi kan ikke engang se, hvor hullet er til bunddrænet. Nå, du bliver derovre, så kommer jeg lige ned til dig. Ja. Så den? Ja, jeg kiggede ikke. Hvad er det for en mere? Nej, ikke af størren. Siger ikke noget til, hvis man tager den? Nej. Det er du vant til. Så er hætten sat på. Ja. Den er bare glat. Den er glat, ikke? Jo. Har du fat i den? Så skal vi se, hvor stor den er. Det er en god bamse. Det er den lille. Ja. Det er den lille af dem. Det er da flot, hva'? Det er ligesom tandpapir, du. Hans! Skal være roven! Det er den lille. Det er flot, ikke? Vi skal ned og have den store. Ja?